F indrømmer, hun begik en fejl, da hun kaldte en familie for fattig. Familien havde, viste det sig, næsten 16.000 kroner til rådighed efter skat. Sagen begyndte, da Joachim B. Olsen fra Liberal Alliance sagde, at han var ved at brække sig over snakken om fattige. Özlem Cekic inviterede herefter Olsen på en tur til fattige, men det eksempel, hun fandt, holdt ikke. Moren havde over 5.000 kroner tilbage om måneden, når de faste udgifter var betalt. Jeg har begået en professionel fejl og har vurderet hende som fattig, hvor hun ikke var det. Og det er jeg selvfølgelig utrolig ked af. Og det vil jeg også gerne være den første kvinde til at indrømme, at det var ikke et rigtigt eksempel, som var repræsentativ for fattige mennesker i Danmark. Konrad